skal vi bare have, at det hele for en gang skyld kan være skide lige meget. Jeg har bidt et stykke af tungen. Jeg er så træt. Jeg vil lige høre, hvordan det går. Og om du ikke vil høre, hvordan det går med dine børn. Og frem for alt, hver uafbrudt skulle leve op til et eller andet billede, I har af mig. Det er alligevel fedt, hva'? At du er fri. Den velvillige, den omsorgsfulde, den flittige, den pålidelige, moralsk uantastelige, succesfulde. Hvordan går det med at blive selvstændig? Jeg ved ikke.